Ved indretning af EDB-arbejdspladser, der skal man først have defineret, om det er en arbejdsplads, der dækkes af det, man kalder skærmbekendtgørelsen, altså lovgivningen omkring EDB-arbejdspladser. Og den definerer man på den måde, man siger, hvis man i snit arbejder 2 timer om dagen eller mere ved sin EDB-arbejdsplads, så skal kraven i skærmbekendtgørelsen være opfyldt. Hvis man arbejder mindre end de 2 timer i snit, så er der nogle mere lempelige krav. Er det skærmbekendtgørelsen, så snakker man et bord, hvor der er plads nok til, at man kan få støtte af underarmene, når man sidder foran sin skærm og arbejder med tastatur og mus. Der er krav til, hvor stor afstand der skal være til skærm, og højdeindstilling af skærm. Og så er der krav til, at bordet skal kunne indstilles i højden, så det passer til den medarbejder og de arbejdsopgaver, der foregår ved arbejdsbordet. Er der mere end 2 personer, der benytter det samme EDB-arbejdsbord, skal bordet være let indstilleligt, og det foregår ved el. Og så er der også nogle krav til, hvad arbejdsstolen skal kunne, altså som minimum have 5 ben. Den skal kunne indstilles i sæde, højde og i ryglæn, så det passer til den enkelte medarbejder.